aske. Gider du komme op og bøje, gammel? Okay, jeg må være lidt forvirret, for nu løfter elefanten sin snabel. Okay, den der plant lige der, jeg går lige hen og stiller mig bagved. Jeg er sådan der, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, ikke tænk på det der. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, slet heller ikke det der, nej nej. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, nej, min bukser eksploderer. Hey du, ikke misforstå mig nu. Jeg stikker ud, men det er ikke på den måde. Jeg holder vejret og puster ud, men det nytter ikke noget. Ved ikke lige hvad der sker, men kan ikke kontrollere det. Du skal vide, hvis du ser det. Jeg synes du nice og sådan noget, men det er ikke på den måde. Nej, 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 nej. Det er ikke på den måde. Nej, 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 nej. Det er ikke på den måde. Nej, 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 nej. Det er ikke på den måde. Jeg synes du nice og sådan noget, men det er ikke på den måde. Jeg bliver flad igen, håber virkelig ingen begynder at synge nu. Okay, jeg skal bare nu hjem, men alle frugter ser fræk ud, og der er altid bananer på tilbud. Under nej, under nej, under nej, under nej, ikke tænk på det der. Under nej, under nej, under nej, under nej, slet heller ikke det der, nej. Under nej, under nej, under nej, nej, min bukser eksploderer. Hey du, ikke misforstå mig nu. Jeg stikker ud, men det er ikke på den måde. Jeg holder vejret og puster ud, men det nytter ikke noget. Ved ikke lige hvad der sker, men kan ikke kontrollere det. Du skal vide, hvis du ser det. Jeg synes du nice og sådan noget, men det er ikke på den måde. Nej, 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 nej. Det er ikke på den måde. Nej, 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 nej. Det er ikke på den måde. Nej, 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 nej. Det er ikke på den måde. Jeg synes du nice. Fuck my.